Bare for at være en god borger og skyde ham. Jeg går ned i min kloak nu. I ser mig ud igen. Ej. Du er åben. Hvad? Har du... Nej, ikke lige, nej! Jeg holder med. Stop med det. Hvad for noget tager man billeder med? What the fuck? Ellers så var det dejligt. What the fuck? Så kommer man bare ind og væk. Bad boy, bad boy. What the fuck? Skyd ham, Emil! Skyd ham! Oh shit! Fucking fly, man. Emil, prøv lige at komme, Emil! Hvorfor gør du det? Det der bil, de går direkte ind i vores. Emil, hvorfor skød du? Emil, hey! Emil, du smadrer min røde! Det koster! Det koster det der! Giv mig penge! Giv mig penge! Rasmus! Du har muted dig selv! Du har muted dig selv, Rasmus! Hvad laver du, Emil? Det er det. Jeg laver ikke, når jeg får efter dig! Jeg fik en job, der hvor du kom ind i hjørnet. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke skød mig, så snart jeg vendte mig om. Au! Nej, Emil! Du var en lille bitte... Tag billeder af mig. Tag billeder, jeg ser ikke. Ja, prøv jeg tager billeder ud til Kabingen der. Prøv at vente. Jeg tager billeder ud til Kabingen der. Prøv jeg er spændt. Prøv at lægge mig her, bare det med en baggrund her. What? Hvad sker der? Jeg kan ikke lide den blitz. What the fuck, der var Rasmus? What the fuck? What? Jeg bliver vist skyde nu. Nej, Mads, for helvede, nu kan vi ikke nok. Oh my god, what the fuck? Hvordan fuck er det i flyver? Get the fuck out of there, we go! Hvordan er det i flyver? Ej, Shep, jeg kan ikke være. Er du ved at grine eller sådan et eller andet? Jeg skal ikke Ej, der lige tager vores helikopter. Hvad er det, ja? Du skal da kraftedeme på min røv, eller? Lad det være med at skyde, helvede. Nej, shit! Høj op. Vi skal crashe, Emil. Nej, det vil jeg ikke. Fuck! I lander mig igen. Fix mig! Crash ikke helt, hvis du bare har holdt op med at fungere. Mads, du dropte ham. Hvordan? Hvordan var det rigtig nogen på mig? Og min missil løfter bare lige igennem. Jeg må tale nogen på det. Vi hører noget fedt. Ja. Hold. Heroppe den her. Hvem er der her? Hej! Hvad? Jeg kommer lige. What the fuck? Slugknash! Oh my god! Din fucking navn. Oh my god, fuck for dig, Lukas, dit svin! Det er så godt ud. Det er fint, det. Det er dumt, når jeg ikke har ændret noget. Yes. Du kan få lov med at dræbe. Det skal jeg nok den her gang. Jeg også skal lige gik. Oh my Nej, god. Lelle. Ej, fuck. Emil. Ej. Oh my god. Jeg så der faktisk så du af. Det var sidste gang. Det var aller sidste gang, jeg nogensinde sagde Emil. Jeg så der faktisk så du af. Du er ikke kraftedeme ikke til. Jeg vil prøve lige at stikke benene ud og igen. Fuck, det Hey, hvor langt kan du være i gang?
Emil, hvor kommer han her? Kan ikke filme det? Jeg vil godt tag nu den telefon og kast ned i en kan fuld af vand. Can of vand. What the fuck, hvordan døde jeg der? Det er kontakt. What? Emil, what you're fucking doing? Take your shit together, man! Du er hjemme, der ødelægger os. Det er du mener. Lad dig fra dig. Du med Emil. Hvem var det så, der fik det? Nej, så er det smoke, så er det ikke granater. Aldrig granaten. For fuck's sake. What the? Oh shit! Telefonen er fremdan. Nej, den broccoli. Hvem var det, der lige skåede mig ind i væggen? Nu skal jeg se. På vej. Kom nu, lille mand. I see a distant light.